Vigit er i gang med at undersøge den her app, der hedder Picture This, som går ind og identificerer nogle planter, som man kan finde herude i naturen. Og så vil vi egentlig se, hvordan den virker og hvad der skal til for at bruge den. Nu har vi downloadet appen, og det her er startsiden. Det kræver egentlig bare, at man skal have sin placering og kamera tilgængeligt til at kunne bruge applikationen. Nu vil vi forsøge at tage et billede, så herfor så trykker vi så på den her kamera-ikon, der er her. Og så kan I se, at der dukker sådan en fin blomst op. Og så forsøger vi så at tage et billede af den her mælkebøtte. Så identificerer den, hvad det er for en plante. Her kan man se, at der kommer flere billeder op af mælkebøtten. Og der er et galleri, som også indeholder en masse billeder, som andre har taget. Og der kommer også en fin lille beskrivelse af, hvad det er for en plante, vi har fundet. Hvad den symboliserer. Og hvordan den klassificeres. Efter vi har taget et billede af vores mælkebøtte, så kan vi også trykke på det her ikon, der er ens placering. Og så kommer der faktisk et kort op, som viser blandt andet, hvor at der er nogle andre planter, som andre har fundet. Og hvordan vores mælkebøtte er placeret. Den her applikation er oplagt til, hvis man er ude med sin familie og ude i naturen med sine børn at bruge. Og den er også oplagt til skolefaglige sammenhæng, læringsmæssige sammenhæng.